I denne her opgave skal du holde fidget-spinneren vandret, og så skal man være klar til at starte tiden i gruppen. Og når man så starter med at dreje den hurtigt rundt, så starter man også tidsmåleren. Og så ser man, hvor lang tid den kører, og når den så stopper, så stopper man også tiden, og så ser man, hvor mange minutter og sekunder der er gået, og så skriver man det ind i Google Sheets. Inde i Google Sheets husker du at gå hen på den rigtige opgave, og så skriver du, hvor mange minutter der var på første gang, du gjorde det, og hvor mange sekunder du var. Og så skal du faktisk lave forsøget igen, hvor du igen måler tiden forfra, og skriver, hvor mange minutter og sekunder det tog. Så regner den selv gennemsnittet ud. Husk nu, at det første her, det er timer. Det skal du ikke skrive. Så har vi minutter, og vi har sekunder. Husk også, at hvis du måler det med tid, så minutterne, det er dem, der er her. Og sekunderne, det er dem, der er her. I skal ikke bruge de allerbagerste her.